Hej, og velkommen til Chilismagning part 2, hvor at vi har besøg af Kevin Hinz fra... Hvor sidder du henne? Jamen, jeg sidder ude på Bro TV, Sadem 2, det er mit team, og det er på anden sal under Brian. Så det er jeg placeret. Yes, og det er UC? Det er UC. Yes. Fortæl mig kort, Kevin, hvordan har din uge været på arbejdet? For at være helt ærlig, så har den faktisk været en lille smule hektisk. Der har været sket mange ting den her uge her. Vi har skulle lægge vagtplan, og jeg er faktisk lige kommet tilbage fra ferie her for ikke andet end 14 dages tid siden. Så jeg er stadigvæk i gang med noget mailoprydning og så videre, så videre. Så der har været lidt, der har været smæk på. Okay. Det er helt sikkert. Og du er jo deltid. Det er rigtigt. Så klokken den er lige nu et stykke over 10. Ja, og 23 år. Og du har været på arbejde siden kl. 1 i dag. Helt nøjagtigt. Så nu skal vi jo i gang med at så snart spise en lille fætter af en chili. Dele sådan en. Og inden da, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at spørge dig, hvis du nu havde sådan et primært område, hvor du tænker, hvis det blev fikset, ordnet, ændret, eller vi fik udnyttet noget andet til nogle af de høje herrer, der måske kigger med, hvad kunne det så være? Jamen altså, vi har jo mange ting, der kan forbedres, kan man sige. Men nok en af de vigtigste ting, der kunne gøre vores dag noget lettere, det ville måske være at lave et fedt system, der kunne synkronisere lidt, sådan så det var, at vi ikke skulle have forskellige systemer til hver enkelt produkt, man oprettede. Det ville være en fed ting. Det ville være en fed ting? Det ville være en fed ting. Ja. Så nu når vi havde den i sidste uge, hvis du nu også skulle komme med noget der... så lad os tage den næst mest vigtige... Altså en ting fra afdelingen kunne være rigtig godt. Nu kan man sige, mig og Ries, min kollega, som også er teamleder derude, som blandt andet også har været med i en af dine videoer her. Vi er i gang med at sætte noget anlæg op. Det er en meget, meget vigtig ting for dagligdagen, så vi kan trives lidt bedre med noget musik i baggrunden. Ja, hvad er det for noget? Jamen, hvad er det for noget anlæg, tænker jeg på? Ja, men det er 3 højtalere fra Samsung, og sådan noget rimelig nuanceret noget med noget trådløst, og jeg skal komme efter dig, så det er spændende. Så når I får sat det op? Vi har lige bestilt noget internet videre, så lige så snart vi får vores eget lille lokalnet nede på anden sal her, så kommer der noget trådløst op, så vi kan styre det fra mobiltelefonen direkte. Hvor mange procenter? Hvor mange procenter? Hvor mange procenter kommer dit salg op på grund af det? Ja, altså det kunne da være dejligt, hvis det var måske bare en 10-20%, hvis det kunne stige på det. Men det må tiden vise. Billige penge. Det vil være billige penge. Det vil være en billig måde at få salg på i hvert fald, det er helt sikkert. Vi skal i gang med at spise en lille satan her. Det skal vi, ja. Og jeg ved, du har glædet dig. Du har prøvet at holde dig væk så lang tid, du overhovedet kunne. Og den, vi skal spise, det er en, der hedder en bok. Ja. Ja. Spændende. Og den yder lige omkring en små 300 heste. Okay. 300.000. Scoville skulle den gerne smide. Den, vi havde sidste gang, den var lige omkring 500.000. Så den her, den er en anelse mildere. Og der er vel kun én måde at gøre det på. Det er der jo nok jo. Det er nok igennem munden, tænker jeg. Skål. Ja, velkommen. Ja, den smager allerede. Altså, det smager meget frisk jo. Ja. Men jeg har på fornemmelsen, at lige om lidt, så bliver jeg meget rød i hovedet, tror jeg. Der er en syrlig. Må man sige. Skal vi åbne? Vi tager os over, ikke? Skal vi drikke lidt, eller? Jeg tænker lige... Er den god? Den er stærk, man. Ja, nu begynder den at komme. Den springer bare mere og mere. Jeg tager en 2 røg. Skål. Ja. De sidste gang, jeg spiser sådan en der. Hold da fest. Ja, det er varm. Meget mere frugtet end den anden. Jeg vil så sige, at jeg har løjet lidt over for dig. Det er jeg glad for.
En bok, det er ikke en 300.000 Scoville. Det er, vi er oppe i lige omkring 1 million. Nå, ja. Fuck! Jeg er sindssygt, hvor er den hissig. Ja, det går næs. Det er ikke behageligt, jo. Ja. På ingen mulig måde er det behageligt. Jeg sidder og blander lidt her. Det hjælper lidt med lidt mælk, kan man smage. Ej. Prøv at tage sådan en Rolf. Hold kæft, hvor er den stærk. Ja, den er helt vildt stærk. Nej, jeg bliver så noget mælk i munden hele tiden. Det er virkelig ubehageligt lige nu. Den er sindssygt ubehagelig. Jeg kan overhovedet ikke koncentrere mig om noget som helst. Det er uhyggeligt der. Jeg er glad for, at vi ikke stiller mælk ud i køleskabet, men den bare står her. Det kan anbefales, hvis man indtager de her ting her. Ui her. Hvor satan, mand. Jeg tror, vi skal stoppe den nu. Ja, det er bare godt.